Efter 2. verdenskrig lå Tyskland i ruiner. Rimelig hurtigt efter krigen besluttede de 4 store nationer, Sovjetunionen, Frankrig, USA og England, at dele Tyskland op i 4 zoner. Det gjorde man for at sikre sig, at Tyskland kom op at stå, og gik tilbage til nazismen. Efter 5 år i zonerne begyndte der at komme uenigheder med de vestlige zoner og Sovjetunionen. Det medførte til, at den 23. maj 1949 blev de 3 vestlige besættelsesmagter omdannet til Vesttyskland. Den sidste besættelsesmagt, som også var den største zone, blev så til Østtyskland. Berlin blev også delt op i Vesttyskland og Østtyskland. Vesttysklands officielle navn blev Forbundsrepublikken Tyskland, forkortet som BRD, og Østtysklands officielle navn blev den Tyske Demokratiske Republik, forkortet som DDR. Her ser vi Tyskland delt i de 4 zoner. Tyskland blev samlet til 2 stater, Vesttyskland og Østtyskland. Østtyskland var Sovjetunionens zone, og Vesttyskland var de 3 andre zoner samlet. I 1990 samlede man Tyskland til ét land igen, og her ser vi den korte så ud. 2. verdenskrig slutter, og Tyskland ligger i ruiner efter Sovjetunionens angreb af Berlin. Tyskland deles i 4 zoner. De 4 zoner blev uenige, og de vestlige zoner samler sig til Vesttyskland, og Sovjetunionens zone bliver til Østtyskland. Det europæiske kul- og stålfællesskab EU dannes med Vesttyskland som bærende kraft. Østtyskland bliver en del af Warszawapagten. Warszawapagten er en militær alliance med en række østeuropæiske lande, som skulle opretholde et tættere militært samarbejde. Berlinmuren bliver rejst. Østtyskland og Vesttyskland bliver nu også medlem af FN. Tyskland samles med Berlin som hovedstad.